Det her det er en podcast om tørke med Maja, Mille og Malou. Altså, hvorfor kommer der tørke og sådan noget? Altså, jeg tænker bare, at der ikke er nok regnvand, og der ikke har været regn i lang tid. Så ja. Hvad med dig, Mille? Jeg tænker, at det er varme. Ja. Okay. Hvordan påvirker tørke landbruget? Jeg tænker, at det påvirker det, fordi at der kommer ikke til at være nok vand for alle de der afgrøder. Så alle afgrøderne sådan kan vokse, hedder det. Ja. Har du noget, Mille? Nej, jeg tænker præcis det samme. Okay, men hvordan vil det så sådan påvirke vores fødevarer og sådan noget der, vores mad og sådan noget? Mille, du kan starte, hvis du har noget. Der er ikke. Skal det til mig? Jeg tænker, at Det er afgrøderne gror bare ikke ordentligt, fordi der ikke er nok vand til dem, og jeg ved ikke, om de overhovedet kan gro, fordi de ikke får vand og alt for meget sol og varme. Det er også til dyrene, så de ikke kan få vand. Så Ja, de ikke kan dyrene få noget. kommer ikke til at kunne få vand og mad, så dyrene dør også. Så er der noget, der er hvilke økonomiske konsekvenser har tørke? Altså sådan, det vil sige sådan, at man skal bruge flere penge på sådan at købe vand. Ja, så det kan komme til at koste meget mere, og for eksempel vande markerne, og så lige pludselig er der ikke nok folk, der har penge nok til det, fordi de kan sælge deres alle de ting, de gror på markerne. Det kan de ikke sælge for nok for at have råd til alt det vand, de egentlig har brug for at gro det hele. Har tørke noget påvirker tørke noget på vores drikkevand? Tror I det? Og måske hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg tror. Har du en forklaring på det? Nej. Okay, så er der noget, hvordan dannes tørke så? Var det ikke det samme som første spørgsmål? Nej. Jo. Dannes jo sådan lidt med varmen. Ja, at der og er for meget varme, hvor der ikke har været regnbyer eller regnvejr i lang tid. Yeah. Ved vi så, hvor der er mest tørke henne? Jeg gætter jo sådan Afrika. Hvad med dig, Mille? Måske Jeg tror, Mille er død. Sydamerika. Jeg gætter Sydamerika og Sådan Afrika. de meget varme lande. Ja. Tak fordi I lyttede med på den her podcast. Hej hej.